og spørger du mig om det land, hvor jeg bor? Af Mads Nielsen. Og spørger du mig om det land, hvor jeg bor, så hedder det Danmark, ligger mod nord. Er lidet og lavt. Mod vest er det slidt af bølger og blæst i den stride glit. Mod øst er det tunget i viger og næs. Der blunder der blomster i blidt grønt græs. Lidet og lavt. Ak ja, er det så de stille veje igennem det går. På bakken står kirkens kaldende tegn, om falleden faldende kampestens hegn. Poplerne suser om hus og gård, dufte så dragende fjernt imod vor. Men ruen vidner for hjemlig sol, mens græshoppen gnider sin spinkle fiol. Og vinden vandrer fra hav til hav, sanker sig i savn på en kæmpe grav. Synger så sundt om den standende strid, i sorte nætter ved jævndøgnstid.